lige til kort tid efter, da jeg var kommet hjem fra sygehuset, og vi faktisk lige havde købt hus og det ene med det andet, og vi havde flyttekasser. Jeg kunne sidde og glo på i flyttekasser i timevis, og så sige, nu skal jeg også fylde noget ned i den. Mm. Nu skal jeg også fylde noget ned i den. Mm. Og der skete ingenting. Jeg sad bare og kiggede. Og det gjorde jeg fra hele hun gik om morgenen, til hun kom hjem i eftermiddagen. Og havde du egentlig også den her sjove tanke ind i hovedet, så hvorfor fanden sker der ikke noget? Ja. Hvorfor gør jeg ikke noget? Hvorfor sidder jeg bare her? Det er netop det. Man sidder der fuldstændig overladt til sig selv og siger, nu går du i gang. Ja. Og så kommer der sådan en tankestrøm. Ej, nu går du i gang. Ja. Ikke? Og der sker intet. Nej. Og man kan sidde og reflektere nok så meget over det, og der sker ingenting. Så mystisk, ingen altså. Ja, så mystisk. Det er for mystisk, simpelthen. Men det vil jeg så sige, det er der vokser noget hos mig igen. Men det, jeg tror, det er kvalitet der med, at man er blevet bedre til at energiforvalte sin tid. Og sørge for at holde de pauser, man skal. Og få sovet ordentligt. Og huske at være aktiv og motionere og alt det her. Det gør jeg i hvert fald til. Ja, det er med til at hele tiden at holde en eller anden genkendelighed i gang. Som bare, så får man det simpelthen bare bedre med sig selv. Og det er virkeligheden. Og jeg kunne ønske, at alle mennesker, også dem, som arbejder stadigvæk, de skulle gøre noget mere i. Altså det der, hold en pause for helvede, sæt dig ned, slap af, og så læn dig tilbage et kort øjeblik, og så prøv bare lige at nyde det. Du har en alder, hvor du gerne tager også at sætte bamser og kyllingen. Åh oh, jo. Det er du også. Jo jo. Mm. Jo jo. Kan I huske Arthur? Ja. Han havde det her berømte citat med, jeg har lynende travlt, men jeg tager den over. Ja. Det har jeg efterladt i mange år efterhånden. Det synes jeg er meget, meget, meget dejligt og enkelt. Mm. Og lige præcis som du siger, prøv lige at tage den ned en gang. Det kan godt være, du har travlt, men prøv lige at tage den ned. Ja. Tænk over, hvorfor man gør tingene. Ja. I stedet for bare at køre hovedløst derudad og bare prøve at gøre mere og mere og mere og mere. Det er faktisk også en ting, som jeg synes er rigtig vigtigt, det der med at lade være med at gøre ting for at kunne gøre noget nyt. Mm. Jamen, det er netop det. Jeg gør ting hurtigt for netop ikke at have noget bagefter, kan jeg godt mærke nogle gange. Altså det er det der med, at når nu skal jeg vaske tøj, så vasker jeg bare tøj i fede fordi mængder. Fordi så har jeg fri. Fordi bagefter har jeg så fri. Mm. Så har jeg nemlig fri, så kan jeg nemlig gøre, hvad jeg har lyst til. Den der følelse af bagefter at have fyraften eller fri, og bare sætte sig, eller gå en tur med hunden, eller et eller andet, det er simpelthen bare, men det er jo det hele værd. Så du oplever også, at du er blevet mere vedholdende? Fasthold dig selv i en ting, for lige at også nogle gange, det færdigt. Ja, også nogle gange for meget. Altså, der kan også gå næsten nørderi i det, ikke også? Eksempelvis når jeg stryger tøj, så kan jeg godt sådan blive i den her tøjstryge. Og så kan jeg godt lige sige, det er også totalt meditativt. Ja, det der ærme, det er ikke godt nok. Jeg finder sgu lige vandsprøjteren frem igen og starter forfra. Ikke? Altså, og det er jo så et af de problemer, jeg så igen også har med frontallappen, det er, at jeg bliver meget i tingene. Altså, det er det der med, at jeg går jo helt i dybden med det. Ikke? Altså,